Yeah. Down here. Better, man. Jeg smider lidt af mig herude. Så er der fandme af herovre. Herovre, hvor jeg står lige nu. Den der. Så er du skudt for days. Vi skal have 556. Øj, der er en bil! Hvad siger du? 556? Ja. Nej, det har jeg ikke, nej. Jeg har 762 kun. Let's go, boys! I found a fucking car! Og skal jeg lige hente en... hvor meget fuel er der på? Rigeligt. Jeg er fuld næsten. Jeg kan hente en ny. Ja, jeg har skudt ekstra til dig. Let's go. Jeg har ikke rigtig nogen skud til min... skar. Whoa! Gotta go fast. Så skal vi så bare krydse hele map. Sony. Gotta deja vu this, man. Jeg følte, jeg bare den stiplede linje hele vejen. Ja, det er det nye, Lasse. Kig ned på kortet, der er sådan en stiplede linje til den nærmeste cirkel. Det er sgu da smart. Ja. Åh! Oh! Nu skal du ikke gøre ligesom det, du gjorde med den gule Dacia der, hvor den bare sad fast, fordi du ikke kørte ordentligt til. Jeg er lige på vej ned i militærbasen. Jeg kan jo sagtens følge, at du stiplede din. Ja, det skal være lidt hurtigere. Hvorfor det? I den lande ret tæt på. Kommer der længere, vi går ikke? Åh! Oh, jeg tager 130, mand! Lidt hurtigere. Åh! Oh, jeg tager 130, yeah. Jeg bruger i. Gotta go fast. Ja, det er vejen. What the fuck? What? Face the physics. What? Doing! Måske vi mistet 1 damage eller noget, 0,1. Physics have been fixed. Jeg kan godt lide, at den bare lettede sådan vertikalt op i luften. BOOM! ja, det er det, der sker, hvis man rammer en kant, ja. What? Hey, sir. We good. We good, boys. Så du går bare direkte ind i Kuzinski? Oh. der er ingen, der rammer mig så godt, som jeg kan høre. Shit! Den slidede jo, jeg kan jo ikke styre, vel? Brands. Hun har gået til yellow marker, så vi kan direkte ind i machine gun. Jeg har ikke nogen fucking bremser i den bil her. Ain't no brakes on this beast. Den begynder at flyve sidelæns. Bare gør en til yellow marker. Fuck, det spil her, det er blevet smadret efter den patch. My god, man. Oh, der kører nogen derovre. Kan vi se dem? Ja. Vi kan efter dem, de har modersyn. Vi kan tage dem. Fanden de henne? Der, lige fremme. Jeg kan ikke se, jeg lager fucking meget. Jeg lager også fucking meget, eller hvad fuck? Det gør, at vi skal droppe abort mission. Ja, jeg siger det. Abort mission. Ja, jeg aborter. Abort! Nej. Hvad er det, der gør på hjemme? Hvordan får du en firehjul af bilen, så kører på hjemme hjul? Jeg vil gerne ud. Oh my fucking god. Stop the vehicle. My fucking god. Pull over the vehicle. Det spiller her. Det er så fucking ødelagt. Jeg vil gerne. Ja, okay.